Jeg er mega spændt på endelig at se, hvordan hun ser ud og hvordan hun er. Hej. Hej. Er du oppe bag væggen? Yes. Okay. What the fuck? Der er en stor væg. Jeg havde glædet mig så meget til at se hende, og nu kan jeg ikke se hende. Hvad er du for en types pige? Altså, jeg er meget glad og smilende og kan godt lide at feste og sådan god mod alle. Jeg har det så stramt. Hvad er rækkefølgen? Jeg er nummer 4. Jeg er virkelig nervøs og spændt på at møde Vanessa lige om lidt. Der er ikke noget, der er vigtigere end at give et godt førstehåndsindtryk. Det ligger heroppe på skalaen. Det er meget fint, jeg er nummer 4, så kan det være, hun tænker, at jeg ikke rigtig sådan... Vildt måde, jeg er bare nummer 4. Hvordan har du det lige nu? Jeg er meget spændt og glæder mig til at kunne sætte ansigt på jer. I lige måde. Ja, tak. Bare rolig, vi tager alle sammen rigtig godt imod dig. Dejligt, det glæder jeg mig til. Ha' en god aften, glæder mig til at se dig. Ja, tak. Bye.